Hej alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgen spiller Spider-Man Miles Morales på PlayStation 5. Jeg ved, om jeg har sagt PlayStation 4 på et eller andet tidspunkt, men det er i hvert fald på PlayStation 5. Som altid, tusind tak, fordi I har set med efter et like, en kommentar, og også lige abonnere, hvis du ikke allerede gør det. Det er gratis, og det hjælper kanalen helt vildt meget. Lige gør det. Lad os komme videre det her eventyr, vi optager i 4K 60 fps, så I kan se, hvor sindssygt svedigt det ser ud på PlayStation 5. Så lad os komme videre i det her eventyr. Vi har fået Spider-Man Miles Morales' nye suit, og det ser bimmels ud. Det gør det virkelig. Det ser virkelig godt ud. Skal vi lige se, om vi kan klare en eller anden forbrydelse herovre. Der ser ud som om, der er problemer. Yes, let's do it. Vi har også mulighed for at gå på opdagelse og gøre alt muligt fedt. Men nu tænker jeg lige, at vi smutter lige herop. Hvor langt er vi for det? Vi er lige ved siden af den. Okay. Der er en forbrydelse herovre. Det der røde mærke, I kan se i bunden, betyder, at der er en forbrydelse. Okay, er det bare folk, der er på media, hva'? I må også meget gerne tjekke merch ud, hvis jeg ikke har sagt det. Det kan støtte kanalen også. Oh, slap the way, man. Det er ikke helt... det er ikke helt billigt at lave de her serier. Især når jeg er sådan en psycho, som vælger at prøve at optage det i 4K 60fps. Det er også fuldstændig åndssvagt. Det skulle man lade være med. Så læg dig. Ja, jeg har... Yes, kan du lige... Ja, tak. Ja, det er Spider-Man igen. Det er det nemlig. Er det politiet? Hov. Det er med. Flygt dig bare. Det har du ikke fået lov til. Hvem er det, der gælder lov til det? Oh. Hvordan hvordan fungerer det? Er det bare trekant, når jeg er tæt på, eller hvad? Hvordan fungerer... det var det. Hvordan gør man det? Slap af. Ej, man skal jo sådan nå at trykke på den, før man overhovedet er klar til det. Så for bilen... Ingen køretøj bliver stjålet. Ja, forks. Ja, okay. Ej, det klarer jeg ikke så godt. Okay, kan vi lige se her? Fordi jeg vil faktisk gerne se... der er sådan en af de her tidskapsler. Jeg kan lige se, hvad vi får for at klare en af dem. Kom så, Miles. Vi må lige se, hvad det er for noget. 400 meter. Okay, boss. What's the plan? Finn's family has a repair shop in Midtown. She used to do all her work there. If I'm lucky, she still does. Wouldn't it be easier to just call her and talk? I don't think so, man. Seeing her on the bridge? I don't know that person. I need to figure out why she's doing all this. Hvordan virker det her? Nå, skal man også med. Hvad får vi så? Okay, hvad er det? De har proppet rocket. Okay, raket på. Okay, slap af. Okay, så vi har to. Hvad får man for det her? Meningen? Er det bare sådan historie? Eller får vi rent faktisk noget for at samle de her ting? Okay, der står 2 ud af 16. Er det nye dragter, vi får for det? Hvad får vi? Yes. Vi kan lave en opgradering til. Udlyse slagstød, når undergrounds våben bliver knust. Giver det en lille smule liv, hver gang man slår en fjende. Skal vi lige putte den her? Bare for sjov. Hvad med modifikationer? Giver dig mere tid til perfekt undervis. Okay, det lyder lidt voldsomt. Okay, ja. Klassisk dragt. Okay, vi kunne selvfølgelig skifte, fordi jeg har fået den nye. Der er altså nogle vildt fede dragter i det her spil. Igen. Jeg skal lige næsten lige undersøge, hvor den får den der fra Spider-Verse. I do not know how to. Uh,
Er det den nye næste mission, det her? Vi kunne også købe festivalen. Det går nok. Vi er der simpelthen lige om lidt. Wow, okay. Ej, det ser vildt ud i det her nye spider suit. Hvad kan I bedst lide? Kan I bedst lide det her suit? Eller kan I lide det mere traditionelle? Hvad kan I bedst lide? Jeg tror, jeg kan. Jeg synes altså, det er ret sejt. Det kan ikke helt finde ud af. Åh, det er der, vi så har været før. Det er der, hvor de lavede de her ting sammen, tror jeg. Jeg tror, jeg har spillet her til os. Nu skal jeg lige huske... Jeg tror, det vi er ved at være der, hvor jeg ikke har spillet til mere. Ja, jeg tror faktisk, det er her. Alt efter det, jeg har, hvis det ikke spillet. Man, this place is dusty. No one's been here in a while. Wow. This looks good. Finn and I spent a whole summer helping Rick repair old guitars. Det er vildt, at tingene stadig står. It wasn't anything he couldn't fix. Three generations of masons have owned this shop. Rick almost sold it when their parents died. I think it was Finn who convinced them not to. Rick's ESU textbooks. He took night classes so he could keep running the shop during the day. Guy was unstoppable. No. Someone left the lights on. Er der sådan en masse hemmelige ting, vi lige kan kigge på? Hvad har vi herovre? Some kind of meds. Hvad? GCSF. Used for treating bone marrow decay. Whose was this? Huh? Knoglemarvssygdom. Har Finn det? Den der... vi skal vist forresten igennem den der port der. Hvad sker der her? Undersøg. Ron saw an ID for Ella Sterling. But the photo is of Finn. Har hun været undercover? Der står, at Ella måske er en, hun kunne ligne, men måske skulle jeg have en hat på. Eller noget af den stil. Hun har prøvet at være undercover inde hos Exxon. Eller hvad det hedder, det der. Jeg tror altså... Nej, Roxxon, det er det, det hedder. Jeg tror, hun har prøvet at komme ind til dem og være undercover. Jeg tror altså, der foregår noget snusket, som jeg sagde. Man må ikke hedde kriger i et spil, så er man altså skurken. Og jeg siger det bare. Sådan er det. Man må ikke hedde noget, der lyder tysk. Ja. Så. Venom punch might get me past this brick. Jeg kan bruge strøm. Okay, fair nok. Yeah. Okay. This. Det er jo hendes hjelm. Finn must have designed all the underground's gear. Funny how we both started wearing masks. Så hun har designet det hele. Jeg tror også, at Finn er okay. Jeg tror, der er noget galt. Video file. Six months ago. Hvad sker der her? Running a test upload. Nej, er det brugeren, der er ved at dø af noget? Half my team is sick. But Krieger still want to hit his new form. Bliver man syg af deres strøm der? Let me. You sure we're ready? We have to be. They broke ground in Harlem today. Out of schedule. Poisoning the city to make a buck. They keep cutting corners. Ignoring safety reports. I can't let them pervert my work like this, Finn. Okay. First we flush the core, then we wipe all data. You're sure they can't just make more of this stuff? No. No, as long as we take out the backup supply in Jersey too. But without me, they'll have no idea how new form works. Project will be DOA. I'll report us. Things go wrong, video uploads straight to the bugle. Perfect. Jeg ved, om de har hendes bror som gissel. You ready to save New York? Ready. Hvad sker der? Where's the second video? Damn it. No uploads. Phone must have been damaged. Hvad sker der her? I won't let tonight be for nothing. I
promise, Rick. Døde han? What? They were trying to shut the new form project down. Something went wrong. Last known location of her phone. If I can track it. Okay. Hmm. Come on, come on. Invisible, be invisible. Nå, så var jeg nødt til at teste dem. Banishing really freak these guys out. Can't get the drop on them until they calm down. He's here! Stolen Spider-Man near the computer! Okay, så vi kan gøre os selv usynlige, og det koster en strøm, det var. Okay. Det er nice nok. Okay, hvordan fungerer det? Det fungerer sådan her. Ah. Det er liste snigeren, det her. Hvordan vi kan pege på folk, og så har vi dem altid i target her. Okay, og selv hvis de er ude, okay. Ah, det tvivler jeg på. Kan vi få ham her ned, som ja, uden de andre ser det. Hvis jeg ser det. Alan? Nå, folkens her. Okay, I'm on it. You seen our weapons? You can't win this. Okay. Fik jeg ham ned? Okay. Okay. Nå, nu kommer der flere folk til at hjælpe, eller hvad? Ej, jeg troede sgu lige, at jeg fik dem uden at jeg ville blive opdaget. Det klarede jeg ikke så godt. Okay, jeg fik dem alligevel. Åh, han hedder luftakrobatik. Er du ved mig, Sweat? Kan du lægge dig, fyr? Eller dame. Det er nok en dame. I'm sorry. Hvad får vi ud af det her? Rick, video erfaring. Maybe I can understand what happened to Rick. And why she became the tinkerer. There. Got a location. Okay, ud og undersøge det. Hun holder øje, eller hvad? Aha. Jeg tror, der foregår noget. Jeg tror, de har taget ham til fange, hendes bror. Det har jeg på fornemmelsen. Ja. Rick was working at Roxxon. Og så de sagde, their lead scientist on Newform. Og Newform går folk dårligt. Was making them sick. Simon Krieger's been telling everyone how safe it is. He's lying. Finn and her brother tried to shut down the prototype reactor. Prevent further development. What happened? Don't know. Yet. Finn recorded the whole thing on her phone. But then she lost it inside the lab. Ah. I'm on my way to get it. Listen, I'm right here. Call if you need me. Okay, der sker bare ting, altså jeg nu begynder der at blive noget ninja noget. Vi skal lige se på vores evner, fordi vi er også højt level, at vi kan, ja, lige præcis, lave nogle nye fede ting. Hvad er der? Gemme endnu en afslutter og reducere konventionen for. Okay, så kan vi jo godt nok tæske folk hurtigt. Du kan låse op i nyt spil plus. Okay, så den kan vi ikke engang vælge, det kan vi heller ikke med den der. Det er camouflage. Okay. Så forstår jeg det bedre. Hvad er det her egentlig? Okay, der skal vi gennemføre udfordringer. Okay. Så der er alle de her billeder i stedet for med at klare quiz. Ej, det vil jeg egentlig gerne. Jeg har ikke nok. Ej. Den kunne ellers have været god. Roxxon Research Labs. This is where the whole new form project got started. Finn's phone's in there somewhere. And I think I just found my way in. Yes, you did. Jeg tror faktisk på stream, det var her, jeg kom til. Helt seriøst, nu er vi ved at være der, hvor jeg er kommet til. That Finn has high voltage shielding. Jeg kan ikke komme derind, før jeg fikser det her. Hej.
Oh, au. Hvad er det? Giftundertrykkelsesteknologi. De her abilities, der stopper mine evner. Jeg forstår. Det er faktisk ret nice. Jeg kan godt lide, når fjender kan gøre ting med en, som gør det sværere at spille spillet. Altså sådan abilities, som ikke bare er i skade. Det var pænt irriterende, det der er. Som jeg så ikke kan gøre lige nu, eller hvad, fordi... Åh, okay. Han hiver strømmen ud der. Bum, bum, bum. Okay, nu kan vi liste snige os ind. Oh, indeed, jo. Okay. And I'm in. Okay. Helt seriøst, vi er næsten der, hvor jeg er kommet til. Kan jeg vide, hvor langt det her det indspiller? Det skulle ikke være så langt, fordi det var originale DLC, det her. Så det skulle være lidt kortere, væsentligt kortere, end det andet. Altså hovedspillet. Så etter er det, jeg prøver at sige. Etter. Er der forskellige steder, vi kan komme ind her? Eller er det hemmelige ting, vi kan finde, hvis vi tager den rigtige vej eller sådan noget? Får vi fuld liv, når vi bare går rundt uden at sådan angribe? Ah, what? Okay, er det sådan nogle køleelementer? Ej, hvor er det godt lavet der. Hey, kommer vi til at møde en eller anden superskurk herinde? Det er fedt det her. Det er total Mission Impossible. Vi sniger os lige ind her. Du. Altså. Hvor lang tid varer det? Hvor lang tid virker det? Virker det uendeligt? Kan vi snige os lige? Ja, det kan vi godt. Okay, fedt. Prowler. What's so funny? Damn, Miles. We're skinny ass kids. You hit hard. The Aaron. That's, Aaron? Yes. You're the Prowler? My dad had a foul on you. I know. And I bet you got a lot of questions right now. But we need to get out of here. You picked the wrong place to break into. I'm not leaving till I find what I came for. Listen, I did some work for Roxanne a while back. You don't want to mess with these guys. If we get caught in here... Then help me. Stubborn as your father. All right, but we do this my way. I know a place I can access a security terminal. Let you know what's coming. Remote mines. Ooh. Use them if you get in a jam. Don't get caught. Don't get caught. Kan vi kaste en remote mine derinde? How'd you do that? I've worked with systems like this before. Now focus. Looks like a good time to try out those remote mines. What's going on with the cameras? Okay, so can we simply tell mine? Nah, that was in Harlem. Rhino took out all the power plants. Could have messed with more than one neighborhood. Hvad gør man så? Skyder man på den? Nej, hvad? Jeg skulle næsten... skulle bare trykke på knappen. Svært kan det være. Track the signal. It's coming from somewhere deep underground. Lowest point in the building is at the bottom of the reactor silo. Then that's where I'm. Vi kommer over bag med ham her. Hvis vi lige starter... Haps. Sorry, mate. Det er godt lavet, det der. Okay. Skal vi få dig ned? Er der flere? Der er en her. Okay. Det er altså nice. Jeg gad godt at se sådan en let's play med nogen, der er væsentligt bedre til spillet end mig. Som bare sådan klarer det, uden at blive opdaget overhovedet. Jeg tror, man kan klare nærmest alle encounters uden nogen problemer. Hvis man bare lige sniger sig. A new form reactor? It's what these schematics say. Yeah. Nå, hvad skulle vi her? Skal vi trykke på noget? Hvad skal du? Vi skulle nok derom. Hvad sker der her? Hey. Where's the new form I asked for? We're trying to make more.
but Mason didn't leave behind any notes. And? Well, I had heard that one canister of new form survived the incident on the bridge. Now, if we had access to that, I... Don't you think that if I had it, I would give it to you? Yes, Mr. Krieger. I just want to make it clear that without that canister, it will be impossible to hit the deadline. And I'm doing everything in my considerable power to find that canister. However, right now, it would help me for you to go back to your lab and do your damn job. It's why I was up. Honestly. Krieger's on a deadline. And we get some. So you're gonna tell me whose phone you're looking for? The Tinkerers. You gonna tell me why you're stalking me? To protect you. You should feel honored. I came out of retirement to watch your back. Can't believe my uncle's the Prowler. And I can't believe my nephew's risking his neck for a phone. Let's get on with it. All clear, Nick. You're close to the reactor prototype. Need to take these guys out. Kan vi få... Oh, nu er min controller ved at være flad. Et. Up. Man down, we've got an intruder. Skulle jeg have været smart at gøre det på en anden måde? Kan I komme herover? Haps med jer. Okay, så har vi to tilbage. Kan jeg få dig til at putte herover? Kan jeg ikke skyde? Nå nej, jeg skulle lige... Ah. Jeg er jo en idiot, jeg skal lige trykke her. Yes. Gå derovre. Åh oh, nej, så kommer jeg til at skyde på ham. Noobs! Det er jo ikke dem, der er nogen noobs, det er mig, der er en noob. Kan du lægge dig ned, fyr? Okay. Nice work. Thanks. Silo's just on the other side of that flash sheet. Use that terminal to open it up. Jeg tror, jeg står over afsnittet her. Og det er fordi, jeg skal lige skifte controller. De holder ikke lige så lang tid som en PlayStation 4 controller dog. Tusind tak, fordi I har set med. Efterlad like og abonner, fordi det er helt gratis. Og skriv ind i kommentarfelt. Og tjek merch ud, alt det der. Vi ses i næste afsnit. Hej.